Velkommen tilbage til Spejderne Live. Solen er også kommet tilbage, og det må i dag siges at have været noget nær fuldstændig perfekt lejrvejr. Uden tvivl. Ja, og vi har et springfyldt program klar til jer, så skal vi ikke bare se at komme i gang. Vi elsker uniformer her på Spejdernes Lejr, og det er ikke kun baptistspejderne, der er glade for den blå farve. For politiet har også været ude og patruljere blandt KitKat-telte og afsnitprojekter. Ja, andet godt, ja. Og det må jo sige, at de havde nogle ret rolige dage for dem. De har ikke fået meget andet end kilometer i benene. Ja, røg i øjnene højst sandsynligt. Uden tvivl. Og så melder isbutikkerne her på lejren om, at de har fået softice med tyggegummismag. Ja. Og så har godt 8.000 spejdere i dag været på den samme enorme aktivitet, der hedder Totalportal. Og det kan I se meget mere om i morgen. Ja, og på den scene, der står her tæt på os, der var der også i går en kæmpestor tropefest. Det så super dejligt og festligt ud, og der er blevet danset i vildens sky. Og så er der nok også blevet indtaget sodavand nok. Ja, til så hatten passer, tror jeg. I dagens program, der får vi besøg af designnørder fra Science Pirater. Vi skal dyste i flere spejderfærdigheder. Og så skal vi høre om hendes kongelige højhed, prinsesse Benedictes besøg her på lejren. Ja, og der kommer måske også, kan vi godt løfte sløret for, et rigtig fedt forsøg fra Science Piraterne til sidste udsendelsen. Men først, så skal vi lige se et helt konkret eksempel på, at spejderbevægelsen, den kan rumme alle. Også her er der altså super meget plads til forskel. Vi skal nu møde 10-årige Carla, som har muskelsvind. Hvad med Carla siden skal I op og handle? Carla, du er grøn spejder. Jeg kan se på din uniform, at du har en 7-årsstjerne. Altså, hvad betyder det for dig at få lov at være med til at være til spejder? Gode venner og være i naturen og hygge. Hvis du sidder fast, så er det jer, der skal slå. Når man har et barn med muskelsvind, hvordan er det så at have hende med på lejr? Jamen, det er altid hyggeligt at have sit barn med på lejr, og det giver lidt udfordringer, men det er generelt, vi møder vilje til at gerne have til at lykkes, både for lejrens side og også for gruppen og for de andre gruppers side, til at det skal lykkes. Og jeg er sikker på, at det giver lige så meget for hende, som det gør for alle andre børn, og skal være med her. Og vi skal lige have kolder med os, for fedt! Altså helt fra start har det været en enorm stor åbenhed, om at sige. Selvfølgelig skal de børn med muskelsvind også have lov til at være spejder, også have muligheden for at være spejder. Og gruppen fra Esbjerg har været enormt åbne fra start, at sige, hvordan skal vi gøre det? Hvordan får vi den bedste oplevelse? Og det er de taget til sig. Samtidig med de små benspænd, der har været, om, når man nu kommer i kørestol, og siger, hvordan kan vi spise ved det samme bord som jer? Hvordan kan de tilgå bålstedet på samme måde som jer spejdere? Så det her med at finde ud af, hvordan løser vi de ting, vi plejer at gøre, men med hensyn til nogen, der har en anden funktion end deres øvrige spejdere. Og det har været super godt. Jeg synes, logistikken passer. Selvfølgelig skal man vurdere, til forskel måske fra nogen, der bare kan være hen over togskinnerne også. Men grundlæggende så har der ikke været en udfordring for, at vi ikke kan deltage og ikke kan være der, hvor de andre også er. Vi tager nogle omveje engang imellem for at nå de samme ting. Sådan er der nogle ting, hvor vi hjælper hinanden med at gøre det tilgængeligt, for at hun kan være på niveau så godt som alle andre. Og så er alle i gruppen bare gode til at lige, når hun tager på noget, jamen, selvfølgelig samler vi lige op, eller jeg tager lige Carla med og går en tur sammen med de andre børn. Det er gode til at finde på, hvad jeg lige kan hjælpe med. Og det her det er jo et klassisk eksempel på, at det kan lade sig gøre. Både at vores unge kan se, at det kan lade sig gøre, men også at spejdergrupperne kan sige, okay, hvor lidt skal der til, for vi faktisk kan invitere børn og unge, som ikke bare tilgår spejderliv på lige fod med andre. Jeg må bare sige, det her det er en af rigtig mange grunde til, at jeg er enormt stolt af at være spejder. Også mig. Og nu skal vi til noget meget aktuelt, for lige nu her på lejren har vi besøg af hendes kongelige højhed, prinsesse Benedicte. Og hende fangede jeg tidligere i dag til en lille snak om spejderlivet.
deres kongelige højhed. De har været en tur rundt på lejren i dag. Hvad har gjort størst indtryk på dem indtil videre? Jamen, man kan ikke sige én ting, der har gjort størst indtryk, fordi det hele er så stort og fantastisk, og med en glæde og en energi, som jo jeg altid får ved de her store lejre. Og det, at så mange er samlet, er jo vidunderligt, og ikke mindst for mig, at alle vores danske spejderkorps er sammen om det her. Det er deres ligesom bedrift, og det synes jeg er vigtigt, fordi det er jo fællesskabet, som det hele drejer sig om. Og sammen med naturen, og kan man få en bedre dag end i dag, det er jo også heldigt. Det har vi lov til at være. Ja. Og se området igen. Jeg var her for halvanden måned siden, tror jeg. Og nu summende af mennesker og telte er en meget speciel og fabelagtig energidrivende oplevelse. Så, og folk ser ud til at blande sig, og også det at have mulighed for at tale med de ukrainske spejdere og lederne, som er her. Og de er meget glade, det kunne man mærke, og taknemmelige over, hvad der bliver gjort. Og der vil jeg sige, at vi danskere har haft et stort hjerte for dem. Og der er jo sådan en lejr her rigtig god, fordi det bringer folk sammen og har en stor favn, og der er plads til alle. Spejderbevægelsen i dag rummer også robotter og kemiforsøg. Hvad tænker de om den udvikling? Jo, man skal jo følge med i tiden, det er da helt klart. Og også for at holde fast i de unge, eller få fat i de unge. Og vi kan jo alle lære nye og gode ting. Hvad ser de spejderbevægelsen kan bidrage med i verden? Jamen det er jo igen, at spejder jo er jo fælles, og det er jo ligegyldigt, hvilket land de kommer fra, eller hvilken social baggrund. Og det kan man jo se tydeligt her. Så har de tørklæde på, og måske er de noget farvet tøj. Men de har alle det til fælles, at vi giver en hjælpende hånd med og gør ting sammen, opgaver sammen. Og den ene er måske god til en ting, og den andre mindre god til noget andet, men får så en hjælpende hånd, og så bliver det noget stort ud af det. Det er jo det med at hjælpe hinanden, og den store favn og de varme hænder. Som jeg synes er vigtig, og den har ikke noget sprog i virkeligheden, vel? Nu skal vi også til at have hjulpet hinanden, og vi skal til en lille dyst endnu en gang. To friske patruljer stiller klar til start. Patrulje nummer 1 er gul patrulje, de grønne pigespejdere i Strandhuse i Kolding. Velkommen til. Tak. Er I klar til kamp i dag? Mega. Fedt, mand. Det andet hold. Det står herover, det er flyvende hest med sav, trørødspejderne i Rudersdal. Ja, det er det. Og hvordan er stemningen? Er I varmet op? Stemningen er god. Vi er virkelig spændte, men på samme tid så er vi ret sikre på, at vi vil vinde, fordi det er jo grønne spejder, vi kæmper imod. Så fordelen. Der kritter de banen op. Hvad har du at sige til det? Ja, det synes vi så er det omvendt af. Det kan jeg da umiddelbart godt forstå. Er I klar til at banke nogle blå spejder? Ja, selvfølgelig. Altid. Fedt, mand. Okay. Og patruljerne her har også taget deres eget lille hæppekor med, som sidder herude bagved. Der er altså fyldt med publikummer til Disney der. Vi skal ud i en stafet. Vi har tre små poster her. Og post nummer 1 er, at den... Ej, shit. Det er helt vanvittigt. Okay. Til at starte med, så skal den første spejder løbe op. Binde tre knop. Op, samle en tranke, så skal der saves en rafte over, så er man færdig. Så løber næste spejder i patruljen op, løsner tre knop og binder tre knop. Samler tranke ind igen, saver en rafte over. Og så skal sidste mand sørme ind, løsne tre knop, binde tre knop. Få samlet eller få stillet den tranke op igen, og altså få savet raften over en gang til. Er I klar på reglerne? De er lidt bøvlede, men I har fået med at vide. Yes. Yes, fedt. Er I klar? Ja! Sådan der. Nu skal I høre. Lad være med at save jer selv i stykker. Sav kun i raften, ikke? Ja, det er godt. Er I klar? Ja. 3, 2,
1, start! Okay, der bliver bundet. Hvad binder vi herover? Noget rundt om resten. Hernede bliver der bundet. Hvad binder pigespejlerne? Det der ligner et tømmerstik. Sådan der, tømmerstik. Herover bliver der bundet måske et dobbelt halvstik, hvis han nogensinde får den der igennem. Ej, der kommer også et dobbelt halvstik her fra pigespejlerne, tror jeg. Ej, det bøvler, det bøvler, det bøvler. Det der, det bøvler helt vildt. Han kan ikke finde ud af at binde. Hvordan kan man være så kæphøj og vil vinde over, de grønne, og så kan man ikke engang et dobbelt halvstik. Kom nu. Sådan der. Dobbelt halvstik. Ja, den er der stadig. Hvad sker der her? Sådan der, Robins Klub. Hun er videre. Okay, så er det trækning. Ah, der bliver hederflod. Ja, sådan der. Pusenskoven lidt ud. Sådan, trækning. Oj, den var nem. Sådan, ud med spritbrænder, alt det der, yes, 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 så der gryder, ja, bare hæld det ud, det er skide godt. Hænder os de blå, ja, der hælder vi lidt. Hvad har vi her i gang med? Måske et robbernsknob. Ja, det blev til et robbernsknob. Øj, der var tre allerede, sådan der, og nu er vi oppe ved trækken. Nu står den næsten lige. Nej, der bliver bedt om hjælp udefra, ja, okay. Det er ikke en samlet trank, ja, jeg beklager, en trank, ja, er ikke samlet sådan der, det er forkert, det er simpelthen forkert. Der er altså en grøn spejder, der ikke har samlet en trænke før her, kan jeg se. Og der er en blå spejder, der bare har samlet en trænke før. Ej. Så indhenter de blå spejder, tror jeg. Yes. Sådan der. Så kommer der en gryde i. Skal der lå på gryden også? Ja, sådan der. Godt. Så skal vi have savet. Ja, det kan man jo også kalde en teknik. Umiddelbart ikke en, der er god. Han holder også omvendt på saven. Det er meget interessant, det der. De holder simpelthen begge to omvendt på saven. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Det er fuldstændig vanvittigt, det der. Det er helt skørt. Der bliver hæppet og hæppet og hæppet. Nej, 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 nej. De holder stadig omvendt på saven. De kan slet ikke save. Altså, jeg tror fuldstændig, vi kommer til at løbe tør for tid i det her program, hvis de her rafter nogensinde skal komme over. Jeg er simpelthen ude i at sige, at de to sidste spejdere kommer slet ikke til at være med, hvis vi skal nå det her. Vi kommer simpelthen ikke til at kunne nå, at alle tre spejdere skal igennem. For der er ingen af de her to, der... Nej, vent! Nu er der kommet noget herover. Der er hastighed herovre hos de grønne. Øj, sådan der! De grønne kommer til simpelthen at vinde, fordi vi har ikke mere tid. Vi kommer simpelthen til at løbe tør for tid, fordi I kan ikke save overhovedet. Så jeg beklager, men det er en kæmpe, kæmpe sejr til de grønne pigespejdere. Hvorfor jubler I ikke? I har vundet. Jeg beklager, vi laver simpelthen om. Vi har slet ikke tid. Vi har overhovedet ikke tid. I har vundet, fordi I er så langsomme til at save. I fejler fuldstændig hos de blå. Jeg er så overrasket, at det halve kunne være nok. Det er fuldstændig banebrydende, det her. Prøv her, vi får givet jer nogle fuldstændig lækre præmier fra Spejdersport. Stort tillykke med sejren. Hvordan føles det? Ja, det kan jeg da godt forstå. Det bøllede lidt med trængen. Ja, det bøllede lidt med trængen. Du savede også den forkerte vej med saven. Ja, det lagde jeg ikke lige mærke til. Ej, det gik så hurtigt. Ja, det gik godt nok hurtigt. Jeg ved ikke lige, om vi lynhurtigt kan høre, hvad fanden gik der galt? Jamen, det var det med saven der. Den drillede sgu, og jeg skulle simpelthen ikke finde ud af det. Nej, det kunne du godt nok ikke. Jeg beklager, men det kunne virkelig ikke. Nu skal vi til vores reporter, Line. Hun står og har låst nogle spejdere fast i et telt. Op noget action, I har gang i derinde i teltet. Noget andet action, vi har gang i hernede til en aktivitet, er i Escape Tent. Det her, det er et escape room i Spejderstørrelse. Vi har lige haft en gruppe fra første holde igennem. Men hvis vi prøver at trække lidt ind, så skal vi se, hvad det er for noget. Hernede, der har en gruppe spejder været i gang med at bygge et escape room op fra bunden. Der er simpelthen fire rum, spejderne kan komme ind i her. Og hvis vi rykker lidt hernede af til Troels Seop, du er en af de frivillige her. Prøv at fortælle os, hvad der foregår. Jamen, vi har lavet sådan et escape tent, kalder vi det, men det er egentlig bygget op som et klassisk escape room, hvor man skal enten slippe ind i teltet, eller man skal slippe ind i vores bank, eller at man skal slippe ud fra et fængsel. Så vi har lavet sådan to scenarier, som spejderne kan få lov til at prøve. Fortæl mig lige en gang, hvem er I, der står bag det her? Hvordan er jeres relation? Jamen, vi er en flok gamle spejder, som egentlig har holdt sammen i de sidste, jeg tror, snart 20-25 år. Og så har vi altid deltaget på sådan noget her, så det var helt naturligt for os, at vi skulle lave noget frivilligt der også. Og det blev så det, vi kalder Escape Center. Så kører vi også noget ved siden af, der hedder Selfie-jakken. Men det Escape Center, i hvert fald er det store trækplaster. Det lyder rigtig fedt. Lad os lige prøve at trække herind, fordi det her, det er jo et eksempel på et rum, man til det, spejderne lige har været igennem.
Troels, hvad skal spejderne gøre her? Hvad starter de med? Jamen i den her, der bliver de egentlig lukket ind i fængslet. Der er to celler her, og så skal de kommunikere på tværs for at finde koder og lyst for at komme ud. Og så får de kommet ud i fællesrummet her, så er der flere koder, som gør, at de skal låse nogle hængelåser, så de kan komme hele vejen ud. Og det er på tid alt sammen selvfølgelig. Vi skal lige hurtigt beklage, at vi desværre har lidt dårlig billedkvalitet på den her live-gennemstil. Men Troels, hvad har været noget af det sværeste at finde på i det her rum? Jamen, jeg tror, hele den kreative proces med at finde ud af, hvad er det for nogle løsninger, og hvordan får vi tingene til at hænge sammen, så det også bliver logisk, fordi vi kan finde på mange ting, men det skal også ligesom passe sammen. Det hele passer sammen, og det hele skal gå op i en streg. Nu der har vi en patrulje med fra første holdegruppe. I har lige været igennem Escape Room. Ida, prøv lige at fortælle mig, hvordan gik det? Jamen, jeg synes, det gik ret fint. Jeg synes, vores tid var ret god, og jeg synes, vi havde ret godt samarbejde. Og samarbejdet i patruljen, det er jo noget, man skal bruge i alle mulige andre sammenhænge. Hvordan er det for jer? Altså, vi som patrulje går ret meget op i det der med samarbejde, og vi vil rigtig gerne prøve at samarbejde så godt som muligt. Så der er så godt det bedste, vi kan. Og jeg er taknemmelig for alt, hvad vi hinanden gør. I fik jo åbnet døren. Alligevel så kunne I ikke komme ud. Hvad gik galt? Altså, vi glemte lige, at vi måske skulle låse os selv op, før vi skulle låse døren op. Så vi endte med at stå, og vi fik en tid på 21.11, hvilket var fint. Og ret godt også. Men vi glemte lige, at der var en nøgle, vi måske kunne bruge til at låse hinanden op med. Det er simpelthen en fasttømret flok, som ikke vil slippe hinanden. Jeg er nødt til at beklage endnu en gang, at vores kvalitet på den her gennemstilling er lidt ringe, men... Kenneth, nogle andre, der har styr på teknikken inde hos jer forhåbentlig. Det er nogle science-pirater. Hvad er det for nogle? Ja, jeg undrer mig voldsomt over ordet pirater, fordi jeg kigger rundt, og jeg spotter hverken træben, træskibe eller papegøjer eller noget som helst. Til gengæld, så spotter jeg to science-pirater. Velkommen til jer. Vi har at gøre med Freja og Anders fra, ja, science-pirater. Anders, start lige og hjælp os igennem. Hvad er det? Science-pirateren er sponsoreret af Vilumfonden og er et tværkorpsligt fra de fem af spejderkorpsene projekt, der prøver at bringe naturvidenskab og spejder sammen. Okay, der er lige nødt til så at forstå, fordi naturvidenskab og science og, sådan, og spejder, det lyder jo umiddelbart som noget, der godt kunne finde på sådan at koagulere, når man samler det, for lige at blive sådan i jeres termer. Altså, noget af det, vi har opdaget, det er jo, at det her med naturvidenskab, det ligger jo ikke særlig fjern fra spejderverdenen. Vi er rigtig meget ude i naturen og bruger faktisk meget både biologi og fysik og kemi i alt det, vi laver i spejderverdenen. Altså, bare at tænde bål. Altså, det har jo også noget at gøre med det. Så det er meget naturligt. Også den arbejdsmetode, der ligger bag din naturvidenskaben og spejdermetoden. Det der med at prøve sig frem. Okay, det virkede ikke. Hvad kan vi så gøre? Find ud af tingene undervejs og prøve sig frem, det er både en del i naturvidenskaben og i spejderverdenen, så det passer faktisk rigtig godt sammen. Men at prøve sig frem med ting, hvor noget kan gå galt, det lyder vildt farligt. Det er jo den måde, man lærer på, og man skal starte et sted, og så har man en idé om, hvad gik der galt her, og så tager man selvfølgelig forventninger til, hvad der vil ske, og hvad der kan ske, og hvad der kan gå galt, så man kan tage nødvendige sikkerhedsforanstaltninger og være forberedt på, hvad man skal gøre, hvis noget går galt, og undgå, at det går grueligt galt. Og så lærer jeg det. Mm. Fedt. Og så har I jo været ude og lære en masse spejder og en masse naturvidenskab. Hvordan har spejderne taget imod det? Jamen, det er blevet taget rigtig, rigtig godt imod. Altså, vi har fået så meget positiv feedback og ros tilbage. Og altså, vi nåede til 40.000 spejder i hele landet, og det er faktisk endda noget helt til Norge, noget af vores materiale. Det er ret vildt. Hold da op, og jeg har jo også læst mig frem til her, at I har haft 400 spejdere igennem hver dag i nogle aktiviteter herude på lejren. Yes. Mm-hmm. Det er jo helt vildt. Altså, sådan, I må da knokle. Der er et stort hold frivillige bag Science Pirater, der er sindssygt dygtige og brænder for at lave noget til nogle spejdere, nogle børn og unge, drenge og piger, og også brænder for naturvidenskaben, og nu har de fået en mulighed ind i spejderverdenen for at bringe det til live, og det er bare sindssygt fedt. Hvad er det så, I bringer til live? Hvilke aktiviteter har I med til spejderne herude? Altså her på pladsen har vi haft, eller plejeren har vi haft lidt forskellige, både til nogle store og små på at måle os til lidt. Vi har haft et science show for alle, hvor alle kan komme. Det har vi også igen. Helt generelt så har vi en masse forskellige ting.
Vi har en række af mærker til de forskellige aldersgrupper med planlagte forløb, der passer til de aldersgrupper. Vi har et fra lejren her, der har været på løb ved os her. Vi har nogle aktivitetshæfter til de små, som egentlig er forsøg, som de bare kan hive op i lommen. De bare kan slå op i den og sige, det kunne være sjovt at lave, lad os gøre det, uden det egentlig kræver mere. Vi har aktivitetshæfte fra jer. Og jeg skal så bare lige høre, fordi nu siger Namme, at man kan bare lige hive op af lommen og lave et forsøg. Jeg ved altså intet overhovedet om naturvidenskab. Det er virkelig ikke mit felt. Hvordan kan jeg som spejderleder derhjemme, så nu får jeg jo nogle glade unger hjem, som har været på spejderens lejr, de er blevet vildt inspireret, og de vil lave det her igen. Jeg aner intet. Kan jeg kaste mig ud i det? Altså, så har vi også noget uddannelse, der faktisk henvender sig til ledere, hvor de kan komme hen og blive klædt på til at skulle gå hjem og lave de her aktiviteter, der for eksempel står i aktivitetshæftet. Derudover har vi også en campgruppe, der også gerne vil tage ud i din spejderhytte, ud til din gruppe, og så simpelthen lave et show, lave nogle aktiviteter, også, så I også føler jer trygge i det og kan komme ind i det. Så der er rig mulighed for, at man også kan lære noget den vej, også som leder, der ikke har noget med naturvidenskaben ellers at gøre. Og ellers står der altså også nogle rigtig grundige forklaringer her i, til hvordan det hele skal fungere. Fedt, og nu kom der lige kastet en mikrofon ind her, for jeg synes lige, vi skal prøve at høre. Er der nogen her blandt publikum, som har været op og se Science-piraternes show? Det var der faktisk ikke, eller hvad? Er der ingen, der har set showet? Jo, I har. Har I set Science-piraternes show? Ej, hvor fedt. Så prøver vi lige at høre noget her. Var det et vildt show? Du er helt tavs, min ven. Okay, vi prøver herovre. Har du været, I var op og se Science-piraternes show? Ja. Ja? Det er mere dem. I, her, okay. Vi render herned. Ej, du har også slået armen, min ven. Hvad var det for et show? Var det fedt? Ja. Hvad lavede de? Det kan jeg ikke huske. Det kan du ikke huske. Jeg ved, de lavede alt muligt. Var der måske noget med ild? Var det der, du slog din hånd? Nej, det var i et andet sted. Nå, okay. Det var godt. De forsøg, som Science-piraterne har lavet med det store show, dem har de også taget lidt af med herned til os. Så lad os lige træske tilbage en gang her. Altså, hvad har I taget med til os? Vi har taget en pose med badebassinbolde og en meget stor tynde med. Ja. Det tænker vi, det kunne være rigtig fint at få de der bolde ud af tynden. Ja. Så vi skal også lige have lavet en eksplosion. En eksplosion? Og derfor har jeg lige ført mig kittel og har fundet høreværn og briller frem. Fedt. Skal vi også have briller på? Det synes jeg, og okay. De ligger over ved fire. Ja, tak. Det tror jeg, at jeg vil blive rigtig glad for her. Så den måde, vi har tænkt os at lave en eksplosion på, det er, at jeg i den her meget store tynde bag mig har noget, der hedder flydende nitrogen. Ja. Og det er som regel normalt en gas. Det er den gas, der primært omgiver os. Men vi har fået den kølet ned på til sit kogepunkt på ca. minus 196 grader. Så det er meget koldt, at I kan se, det står og koger og fordamper her. Men jeg kan alligevel godt hælde ud over hånden. Nej. På mig. Det er helt, hvis det bare render af, på grund af sådan en kæmpe stor temperaturforskel, der er. What? Men det står her og koger. Og når noget går fra væskeform til gasform, så udvider det sig. Og hvis vi så fanger det i en flaske, så på et eller andet tidspunkt, så udvider det sig så meget, at flasken brister, ja. Og så har vi en eksplosion. Okay, lad os. Det lyder fuldstændig vanvittigt, men lad os da prøve det. Yes. Skal vi, kan du, jeg hjælper. Jeg kan lige lægge alt det her cirkus her. Yes. Er I klar på en eksplosion herude, eller hvad? Og så er det meget. Åh nej, er eksplosionen nedenunder? Nej, der dummer jeg mig. Så er det vigtigt, at til de børn og voksne, der sidder til publikum, vi skal have fingrene i ørerne, når vi hører det her, for det kan altså godt give et stort brag. Så for lige at passe på ørerne, så gør vi det. Har du mod på at hælde dem ned, når, det, jamen, okay, når jamen, det er kommet derned, eller skal jeg gøre det? Nej, det er okay, nu dummede jeg mig lidt. Jeg vil lukke til at holde de her. Ja, det kan jeg sagtens. Så. Yes. Så nu har jeg hældt noget kogende vand i, bare for at temperaturfaseovergangen går lidt hurtigere. Ja, der er lidt større temperaturforskel. Så nu tager jeg lige min høreværn på. Du kan også lige få et par høreværn på, for du kan ikke stikke fingrene i ørerne imens. Jeg er super nervøs. Det skal jeg bare lige sige. Så tager jeg og putter låget på. Snart låget er på, og jeg smider flasken ned i. Så hælder du bolden ud over og træder skidt væk. Yes, det betyder, at alle tager fingrene i ørerne. Alright. Så nu venter vi lige spænding, indtil den springer. Mand.
Nej. Det. Hold nu op, mand. Giv mig lige en stor hånd. Ej, prøv at se flasken. Den er jo fuldstændig i stykker. Det ser umiddelbart lidt farligt ud. Jamen, hvis den ikke var dernede, så var de der stykker jo flot ud mod os. Så det er lidt farligt. Så man skal lige tænke sig lidt om. Ja. Okay. Og heldigvis så ved vi også, at du er uddannet hvordan? Jeg er uddannet til kemiingeniør for Aalborg Universitet. Og har været med i Kemi Show Aalborg også, og har lært rigtig meget af det, jeg bruger her derigennem. Jamen, så er vi jo i virkeligheden okay trygge hænder. Hold da op, jeg kan slet ikke få pulsen ned. Det er jo helt vildt, mit hjerte hammerløstigt. Du står også tæt på. Ja, og jeg tager også lige de her briller af, så jeg kan se noget ud igennem det gennemsigtige. Nå, det var sådan lige umiddelbart alt, hvad vi nåede i dagens, som jeg jo sagde, springfyldte program. Det må vi sige, vi lovede her til allersidst. Der er ikke mere at sige. Nej, ikke andet end husk, at du kan se Spartan Live igen i morgen. Samme tidspunkt, 17.20. Og skal vi ikke bare se nogle stemningsbilleder fra dagen i går og slutte af på? Jo, lad os lige starte med nogle stemningsbilleder. God idé. Tusind tak til Science Piraterne for at kigge forbi og give os et vanvittigt show. Husk, at I jo også kan følge med på alle de sociale medier, Instagram, Spejdernes Lejr, så I kan følge med og se alt det fede, der sker her på lejren. På Facebook kan I også følge med, der kommer der videoer op løbende med alt, hvad der foregår herude. Tusind tak for i dag. Husk at se Spejderne Live igen i morgen.